Mit navn er Ibe Astrup Madsen, og jeg er medlem af menighedsrådet her ved Gilleleje Kirke, og det har jeg været i 6 år nu. Jeg er næstformand i menighedsrådet, og så er jeg formand for det udvalg, som tager sig af kirken og kirkegårdene. Og jeg har erfaring fra menighedsrådets arbejde fra Lillerød Kirke, hvor jeg var medlem af menighedsrådet i 12 år, hvor i de 8 år var jeg kirkeværge. Så det er et emne, som interesserer mig rigtig meget og har gjort det altid. Jeg laver arbejde som formand sammen med vores kirkeværge, og vi to prøver at holde kirken og kirkegårdene i så god stand som muligt med de midler, vi har. Og når vi nu skal have menighedsrådsvalg til efteråret, så vil jeg da ønske, at der kommer personer, som har lyst til at interessere sig for arbejdet med at vedligeholde kirken og kirkegårdene. Men udover det, så skal vi jo også bruge medlemmer, som har andre interesser. Så jeg håber, at du vil stille op til menighedsrådsvalget til efteråret.